Ja, jeg har lige 2 bemærkninger, inden jeg går i gang. For det første, så holder jeg ophørsudsalg for min bog nu her efter lektionen. Og der kan man købe 2 for 400 kroner. Men jeg håber ikke, jeg skal slæve dem alle sammen tilbage. Så det var det første. Det andet, det er, at jeg vil gerne sige tak til jer 2 piger for jeres historie om Grønland. Jeg er vokset op i et hjem, hvor der blev bedt for Grønland. Jeg tror, det er hver dag. Grønland, Surinam, Tanzania og Etiopien. De 4 pletter på verdenskortet, de fyldte i mine forældres bevidsthed. Jeg har selv været KFS-sekretær sammen med Nikolaj Vibe, som nu er generalsekretær i Indlands Sømandsmission, som har 4 sømandshjem på Grønland, og jeg har sådan på afstand fulgt det arbejde. Jeg synes, det er fantastisk, at KFS nu har fået en indgang på Grønland, som de aldrig har haft før. Dengang jeg selv var ansat i KFS, der sagde vi meget til hinanden noget, som stammer fra Carl Frederik Wisløff, gamle professor fra Norge. Hvis man vil være mange, så skal man være villig til at være få. Så det gør ikke så meget, at de er få. Det var KFS også i starten. Det har man været i meget missionsarbejde rundt omkring. Men Gud har en magt, der er knyttet til hans ord, og det kristne vidnesbyrd, som vi kan bringe. Så tak for jeres hilsen og Guds velsignelse. Så har jeg tænkt, at vi nu skulle læse en tekst, som jeg ikke tror er blevet læst før til påskestævne i Herning. Det ved jeg selvfølgelig ikke, fordi de fleste år har jeg jo siddet over. Men det var i forbindelse med mit arbejde med 2. Timotheus brev. Jeg fandt ud af, at vi har sådan en indirekte påsketekst i afslutningen af 2. Timotheus brev. Og der skal vi altså læse fra kapitel 4, vers 6 til 18. Mit blod skal snart udgydes. Tiden er inde, da jeg skal bryde op. Jeg har stridt den gode strid, fuldført løbet og bevaret troen. Nu har jeg retfærdighedens sejrskrans i vente, som Herren den retfærdige dommer på den dag vil give mig, og ikke mig alene, men alle dem, der har glædet sig til hans tilsynekomst. Skynd dig, kom snart, for Demas har forladt mig af kærlighed til denne verden, og er rejst til Thessalonika. Kresken er rejst til Galatien, Titus til Dalmatien. Kun Lukas er hos mig. Tag Markus med. Han er mig en god hjælp i tjenesten. Tychikos har jeg sendt til Efesos. Den kappe, jeg efterlod i Troas hos Karpes, skal du tage med, når du kommer. Også bøgerne, især dem på pergament. Smeden Alexander har voldt mig meget ondt. Herren vil gengælde ham efter hans gerninger. Ham skal du vogte dig for han er trådt hårdt op imod vores forkyndelse. Under mit første forsvar kom ingen mig til hjælp. Alle svigtede mig, givet det ikke må blive tilregnet dem. Men Herren stod mig bi og gav mig kraft til at fuldføre min forkyndelse af budskabet, så alle folkeslagene kan få det at høre, og jeg blev udfriet af løvenskab. Ja, Herren vil fri mig fra alt ondt og bringe mig frelst hjem i sit himmelske rige. Ham vær æren i evighedernes evigheder. Amen. Og så er der nogle få personlige hilsner til sidst, og så slutter Paulus 2. Timotheus brev med det. Og det er så det sidste, vi har skriftligt fra Paulus' hånd. Han skriver det på dødsgangen. Han ved, at nu er det snart slut.
Mit blod skal snart udgydes som drikoffer. Han er tidligere siddet fængslet i Rom. Det er det, vi hører om i afslutningen af Apostlenes Gerninger, kapitel 28, hvor han skriver 4 fangenskabsbreve, og blandt andet skriver til Filipperne. Der skriver han, at jeg håber snart at komme til jer. Under sit første fangenskab i Rom, hvor Paulus sad i et par år, så vidt vi ved, der tror han, at han snart bliver løsladt. Han er selv insisteret på at komme til Rom. Han har indanket sin sag for kejseren. Han ved, hvis han skal dømmes i Israel eller Jerusalem, så vil han blive dømt til døden. Der er et komplot i gang imod ham. Så indanker han sin sag for kejseren, og så kommer han på en lang og finurlig måde, der lander han så i Rom og sidder i et åbent fangenskab, hvor han selv venter på at blive løsladt. Så slutter Apostlenes Gerninger. Det, som de ældste kirkefædre har fortalt, det er, at Paulus blev løsladt, og så forkyndte han evangeliet både i øst og i vest. I Romerbrevet, der taler han om, at han vil gerne have, at menigheden hjælper ham videre til Spanien. Euseb, som levede i starten af 300-tallet, han skriver, at Paulus faktisk nåede til Spanien og var der et års tid, og også nåede at komme tilbage og blandt andet være på Kreta, hvor han efterlader Titus, og hvor efter han skriver brev til Titus, også skriver første Timotheus brev. Men så blev han taget til fange igen over 64 eller 65, og der sidder han altså i et hårdt fangenskab. Og det er så det, han skriver om nu, hvor han får brug for at se Timotheus en ekstra gang, skriver til ham, at han skal komme og besøge ham, fordi nu skal han dø. Og det er faktisk flere gange i brevet, han skriver, kom snart. Skynd dig at komme inden vinteren, fordi om vinteren kan man ikke sejle i Middelhavet. Så han vil gerne, at Timotheus han slipper, hvad han har i hænderne, og så kommer så hurtigt som muligt. Paulus han er alene. Han har kun én hos sig, det er Lukas, som vi hører en del om i Apostlenes Gerninger også. Og så ønsker han altså, at hans nærmeste ven og medarbejder, Timotheus, skal komme. Og han vil også gerne lige nå at hilse på Markus en sidste gang. Og så nævner han en række af de medarbejdere, som han har haft, men som så nu er engageret i forskellige missionsopgaver rundt omkring. Og også en, som har forladt ham, og tilsyneladende har forladt evangeliet, og har svigtet troen. Så Paulus han er forholdsvis alene, når han føres til de forhør, som ender med dommen over ham. Så er han helt alene. Så er det ingen, der kommer ham til hjælp. Også nogen, som han åbenbart har regnet med, vil på en eller anden måde tale hans sag, de svigter ham hele bundet. Han er fuldstændig alene. Givet det ikke må blive dem tilregnet. Paulus, han er så fortrolig med Jesu lidelseshistorie, at der er en række ting i selve hans måde at formulere sig på, også i det ydre forløb, som han gennemlever, som på visse punkter ligner Jesu lidelseshistorie. Der er også forskelle, og der er markante forskelle, men der er også den lighed, at både Jesus og Paulus beder for fjenderne. Vi kender jo også fra Jesu lidelseshistorie, at Jesus kom til et punkt, hvor han har brug for sine disciple.
bliv her og våg med mig, siger Jesus flere gange i Getsemane. Og så går han afsides og beder selv, vende tilbage til disciplene. De er faldet i søvn. Går hen og beder igen, vender tilbage. Disciplene, de er faldet i søvn endnu en gang. Og dermed så bliver det ligesom markeret for Jesus, at nu starter det forløb, hvor han er helt alene. Der er ikke nogen, der kan være ved hans side, som kan støtte og hjælpe ham. I den kristne tradition, der har man jo i perioder gjort Maria, hans mor, til sådan en medlider, og gjort det næsten til, at de to, de led sammen, og både mor og søn, de gennemgik lidelserne sammen. I evangelierne, der har vi faktisk ikke den tolkning af Marias skikkelsen. Hun er nok til stede, men hun er til stede som den magtesløse, den lidende. Det er Jesus, der hjælper hende, det er ikke hende, der hjælper Jesus. Jesus var helt alene. Paulus var næsten alene. Han havde lige Lukas hos sig. Måske er det Lukas, som har bragt budskabet til Timotheus, at han skal komme. Det ved vi ikke. Måske er det Lukas, der har ført pennen i 2. Timotheus brev. Vi ved ikke, om Paulus var i stand til med bundne hænder og fødder og selv skrev et brev til Timotheus. Paulus er næsten alene under sit fangenskab, og da han kommer til forhør, så er han helt alene. Men det er jo en del af profetien om Jesu lidelse og død, at den vandring, den skal han gå alene. Der var ikke materiale i nogen af os i slægten, som gjorde, at vi kunne være ved hans side, være den støtte og hjælp, som han havde brug for. I Getsemane, der sender Gud en engel, som trøster ham, men da han går lidelsernes vej ud til korset, så siger han, at min far kunne jo sende en hel legion engle, hvis det var det kom an på. Men nu ved han, at han skal gå turen alene. Det sidste døgn af Jesu liv, der tømte han kalken, lidelsernes kalk, helt alene. Når Paulus beskriver den sidste del af hans liv, så låner han flere gange ligesom ord og vendinger fra Jesu lidelsesberetning. Og det gør Paulus egentlig generelt. Det skal vi også se lidt på. Paulus nævner også smeden Alexander, som har voldt ham meget ondt. Der er 2 gange i Timotheus brevene og Titus brevet, at smeden Alexander nævnes. Det er ikke fordi, at smede i sig selv, at det er et belastet erhverv. LM blev jo stiftet i sin tid af en smed, hvis I husker det. Så de dækker også en vis skala. Men der er altså en, som har voldt Paulus meget ondt. Han har haft en aktiv og aggressiv modstander. Måske er det smeden Alexander, som har foranstaltet, at Paulus blev forrådt og blev fanget og blev ført til Rom. Det ved vi ikke. På samme måde som at Jesus havde en forræder i sin egen midte. Men det er faktisk flere gange i Timotheus brevet og Titus brevet, at Paulus nævner nogle af de modstandere, han har, som faktisk har været en stor smerte for ham. Han er ikke uberørt af alt det, som sker i hans omgivelser.
Han er ikke uberørt af tanken om torturen og døden, som han skal gennemgå. Han er faktisk i en situation, hvor nu er det Paulus, der har brug for Timotheus. Det er jo ellers Timotheus, som har ligget i læ af Paulus de sidste 20-25 år, hvor de har fulgtes ad, hvor at Timotheus har været medarbejderen, og hvor at Paulus og Timotheus, de har haft sådan et far-søn-forhold, et meget nært forhold. Timotheus, han er nævnt i 10 ud af Paulus 13 breve. Hvis I ikke tror på de tal her, så kan I selv til efter, men det er faktisk igen og igen, at Paulus nævner Timotheus. Han nævnes også en række gange i Apostlenes Gerninger, lige fra kapitel 16, hvor at Paulus og Timotheus møder hinanden første gang. De to har et nært forhold, men nu er Paulus altså i en situation, hvor han har brug for den opmuntring og forbøn og hjælp, som Timotheus kan give ham. Paulus har jo en meget mærkelig og meget forunderlig historie. Og han bruger selv i Timotheus brevene, der bruger han sin egen historie som eksempel på, hvor overstrømmende Guds nåde har været. Paulus forkynder jo evangeliet på mange måder, men det, at Gud håndplukkede en voldsmand, en forfølger og en spotter, og på en dag gjorde ham til disciple, til apostel og til missionær for hedninger. Det står for Paulus som det allerstørste bevist på Guds nåde. Jeg havde så absolut ikke fortjent at blive en Jesu disciple. Jeg var jo modstander med næb og klør. Men Gud greb ind i mit liv, og Gud han gav mig et helt nyt liv, en helt ny begyndelse. Nu blev han opstandelsesvidne. Han havde ikke på samme måde som de andre apostle vandret sammen med Jesus fra Johannes dåben og ind til opstandelsen, men han havde selv set den opstandne. Den opstandne havde mødt ham i et syn, sådan at Paulus i et nu blev klar over, at Jesus han var den levende, og der blev han kaldet til at være apostel. Og det har så styret hans liv siden. Gud havde kaldet ham til at forkynde evangeliet for hedninger. Og der var en uro over Paulus, som gjorde, at han til stadighed måtte længere og længere ud. Det var derfor, han gerne ville til Spanien. Jeg sætter en ære i at forkynde evangeliet, der hvor det aldrig har lyttet før, siger Paulus. Han brugte også tid på at etablere de kristne menigheder, og han bruger sine medarbejdere til at grundfæste og styrke menighederne. Og han vender igen og igen tilbage til de menigheder, han er grundlagt og skriver breve til dem osv. Men han er hele tiden på vej mod nye steder. Og han er det, som jeg talte om i sidste lektion. Han er en evangelieløber, han er en herold. Han vandrer fra sted til sted og fra by til by og fortæller om Kristus begivenhed, om påskens budskab. Sejren er vundet, himlen er åben, der er gratis adgang for syndere. Og nu er han så havnet i fangenskab. Og nu ved han, at den her gang, der slipper han ikke fri igen. Det har han ellers gjort ofte før. I 2. Korintherbrev kapitel 11, der repeterer Paulus noget af det, som han har oplevet i sit lange liv som Jesu disciple. Han siger, at de hebræere, 2. Korinther 11 fra vers 22, at de hebræere, det er jeg også, at de israelitter, det er jeg også,
at de er Abrahams slægt, det er jeg også, af de kristne tjenere. Jeg taler reelt afsindigt, jeg overgår dem. Jeg har slidt og slæbt. Jeg har tit været i fængsel, fået slag i massevis, har været i livsfare mange gange. Af jøderne har jeg 5 gange fået 40 slag minus 1. Jeg har fået pisk 3 gange. Jeg er blevet stenet 1 gang. Jeg har lidt skibbrud 3 gange. Jeg har drevet rundt på det åbne hav i et helt døgn. Ofte på rejser, i fare på floder, i fare blandt røvere, i fare fra mit eget folk, i fare fra hedninger, i fare i byer, i fare i ørkener, i fare på havet, i fare blandt falske brødre. Jeg har arbejdet og slidt, ofte haft søvnløse nætter, lidt sult og tørst, ofte fastet, døjet kulde og manglet klæder. Dertil kommer alt det, der dagligt trykker mig, bekymringerne for alle menighederne. Hvem er magtesløs, uden jeg også er magtesløs? Hvem falder fra, uden at det sviger i mig? Det er jo noget af en liste, som Paulus kan nævne. Jeg prøvede en gang, det var faktisk mens jeg var KFS-sekretær, at lave en liste over de lidelser, jeg selv har gennemgået for evangeliets skyld. Jeg har ligget på en luftmadras i et beskidt klasselokale. Jeg regnede faktisk sammen. I alt blev det til 3 måneder. Jeg kan i dag ikke forstå. Det kan godt være, at det kun var 1 måned. Det var i hvert fald temmelig lang tid, for det var mange lejre, som jeg var med på i min tid. Jeg har tilbragt rigtig mange nætter i nattog. 8 timer, hvor man ikke rigtig får sovet, men det var når vi skulle til sekretærmøde. Jeg er blevet gjort til grin utallige gange, når jeg stod i en religionstime i en klasselokale og skulle sige noget om den kristne tro. Jeg synes egentlig selv, at jeg havde en halvlang liste, når jeg sådan fik tænkt mig grundigt om. Så sammenlignede jeg den med Paulus' her, og så tænkte jeg, okay, der er lige et par detaljer, der mangler. Og sådan tror jeg, at mange af os har det. Men det, som vi skal lægge mærke til, det er, at når Paulus taler om sine lidelser, og taler om den tortur, som han indimellem gennemgår, så taler han om Kristus lidelser. I Galaterbrevet kapitel 6, skal lige se om, vi skal lige hen til Galaterbrevet, vers 14 og 15. Giv det aldrig måske for mig, at jeg er stolt af andet, end vor Herre Jesu Kristi kors, ved hvem verden er blevet korsfæstet for mig, og jeg for verden. Om man er omskåret eller ej, betyder ikke noget, men det gør en ny skabelse. Og alle, som vil leve efter denne regel, fred og barmhjertighed, være med dem, ja, med Guds Israel. Herefter må ingen volde mig besvær, for jeg bærer Jesu sårmærker på min krop. Paulus, han havde helt bogstavelige mærker efter den tortur, han har været gennemgået. Når man er blevet pisket 5 gange, så betyder det, at huden den hænger i laser, og så efterlader det sår på kroppen, som er livslange. Og sådan er det også, når at de indimellem får stok og pryl og meget andet, så bærer ens krop rundt på mærkerne efter den tortur. Paulus, han er ligesom så Jesus orienteret i det, han fortæller, at han tænker, at det er meddelagtighed i Jesu lidelser. På samme måde som Jesus bar korset, sådan bærer en kristen korset. Jesus har kaldt os til at tage vores kors op og følge ham. Og for Paulus, der var det altså noget meget konkret, fordi at han gik rundt med en krop, der var mærket af den tortur, han havde været igennem. Den
tortur, den er jeg stolt af. Det er min ære, fordi den minder mig om Jesu kors og om Jesu lidelse. Og det eneste, jeg vil rose mig af, siger Paulus, det er Jesu Kristi kors. Når han i 2. Korintherbrev nævner alt det, han selv har måttet gennemgå, så er det egentlig detaljer, som egentlig ikke betyder noget i den store ligning. Men så er det et udtryk for den normale situation, at den, som følger Jesus, også må bære det kors, som Jesus bar. Jeg bærer Jesu sårmærker på min krop. I evangelierne, som jeg var inde på, hvor Jesus forudsiger sin lidelse, der fortsatte Jesus med et afsnit, hvor han siger, at den, som vil være hans disciple, skal tage sit kors op og følge mig. Det var jo et meget voldsomt udtryk at tage korset op og følge mig. Korset, det var jo et helt ufatteligt torturinstrument. Det var en gyser. På Jesu tid, der var der mange oprør, og der var gået inflation i det med korsfæstelse. Og det betød, at enhver voksen mand eller kvinde havde set en korsfæstelse. Nogen havde set deres egne familiemedlemmer hænge på et kors, og ofte brugte man som en del af torturen, at den dømte selv skulle bære korset ud til henrettelsesstedet. At være en disciple, det er at bære korset. Det betyder, at Paulus budgetterer med, at det har været dejligt, det har været glædeligt, det at være herold, være evangelieløber for Jesus. Han har bragt verdens bedste budskab ud til mennesker. Der er håb om evigt liv. Der er en åben himmel. Men det har også været forbundet med voldsomme omkostninger. Og nu skal Paulus altså snart betale den ultimative pris. Han skal lide martyriet. Og det hører med til vores kristenstand. Det er jo det færreste af os, der skal lide lige så meget som Jesus selv. Det er også de færreste af os, der skal lide lige så meget som Paulus. Men Paulus siger faktisk til Timotheus, at forfølgelse, det er en del af en kristens normal situation. Forfulgt bliver enhver den, som vil leve et gudfrygtigt liv i Kristus Jesus. Jeg var på et tidspunkt med til sådan en international konference for teologisk uddannelse, hvor jeg mødte nogle kristne fra de forfulgte kirker. Og det underlige, det var, at de kom hen til mig, og når de hørte, jeg var fra Danmark, så sagde de, det må da være forfærdeligt svært at være kristen i Danmark. Danmark havde det rygte ude i den store verden, at det var et forfærdeligt svært land at være kristen i. Ikke på grund af de korporlige forfølgelser, men på grund af den ligegyldighed og den direkte afvisning, der var for de fleste mennesker. Selvom de kom fra lande, hvor der var nogle gange, så var det farligt at samles til gudstjeneste. Nogle gange så skulle man gå diskret til værks. Man skulle ikke mødes i fuld offentlighed med åbne gardiner osv. Men der var mange, der gerne ville høre om Jesus og høre det kristne budskab. Sådan var det ikke, hvis nogen havde besøgt Danmark. Så kunne du gå ind i en kirke, og der kom jo næsten ingen til gudstjeneste, eller de kunne prøve at tale med mennesker på gaden, og der er jo ingen, der vil tale om kristne. Hvor må det være svært at være kristen i Danmark? Jeg tog det til mig fra de samtaler, at
de problemer, vi har herhjemme, de fik sådan et perspektiv på en eller anden måde. Og samtidig så fik jeg en bredere forståelse af, hvad forfølgelse er. Forfølgelse, det er også den smerte, som det er, at mennesker går den forkerte vej. Og vi beder for dem, vi vidner for dem, vi prøver at snakke med dem, men de har ikke lydhørheden. Vi støder på en mur, og det kan vi også gøre i samtaler, og det kan vi gøre på mange ledere og kanter. Når vi lukker munden op og giver vores vidnesbyrd til en, som ikke har en kristen startopstilling, så ved vi aldrig helt, hvordan det er. Den form for forfølgelse, den kender vi også på de hjemlige breddegrader. Hvordan det bliver fremover, også med en mere korporlig forfølgelse, det ved vi ikke. Det Paulus siger til Timotheus, det er, at han skal regne med, han skal budgettere med forfølgelse som en del af kirkens normale situation. Der kom for nylig en lille letlæst bog, som hedder Guds omveje. Det er sådan en lille blå en, hvor der nævnes en række bibelske eksempler på, at Gud har ført, både i Gamle Testamente og Nye Testamente, dem, der tror på Gud, en helt anden vej, som de har regnet med. Jeg tror godt, vi kender til det, at vejen den går lidt anderledes, end vi har regnet med. Jeg er ikke sikker på, at Paulus lige havde budgetteret med, at han skulle blive taget til fange, og at han nu skulle lide martyret midt i hans aktive virke som missionær og som apostel. Den gamle forkynder Jørgen Hår, som mange af jer kender, han sagde, at Gud sætter ofte et omkørselsskilt på vores livsvej. Vejen den går anderledes, end vi havde forventet. Nogle gange former livet sig sådan, ikke som vi havde troet, og det kan i første omgang være en stor smerte at opleve, men på sigt så kan det være gemt en velsignelse netop i sådan en omkørselsvej. Gud han klemmer os lidt, det er også et udtryk for Jørgen Hår, han klemmer os lidt, for at vi lettere kan forstå, hvor han vil have os hen. Nu har Gud altså ført Paulus ind i et ensomt og hårdt fangenskab. Nu har han efterhånden ikke noget menneskeligt håb tilbage. Han har ikke håbet om, nu bliver jeg snart frigivet, og nu får jeg anledning til at forkynde evangeliet for en hel masse mennesker. Han har kun ligesom det perspektiv, at om få uger, så ender det med martyriet. Alle hans menneskelige håb, de er på en eller anden måde blevet brudt. Men så er der lige noget, som han gerne vil fortælle Timotheus. Der var ingen, der kom mig til hjælp under mit første forhør. Men Gud var selv hos mig, og jeg fik for sidste gang i mit liv anledning til at forkynde evangeliet for mange mennesker. Det kald, som jeg fik 25 år tidligere i fortiden, da Kristus mødte mig som den opstandne, det fik jeg lov at se et eksempel udfolde sig her under mit hårde fangenskab. Paulus bliver givet ordet under forhøret, og det bliver så anledning til, at han forkynder evangeliet en sidste gang. Endnu en gang i sit liv, så får han lov til at være evangelieløber, den der taler om, at nu er paradiset åbent. Herren stod mig bi og gav mig kraft til at fuldføre min forkyndelse af budskabet, så at alle folkeslagene kan få den at høre, og jeg blev udfriet af løbens skab. Ja, Herren vil fri mig fra alt ondt. Paulus han taler om en kommende befrielse. Ikke at han skal befries fra fangenskabet, men at han skal skifte adresse til Guds evige rige.
Gud friede mig af løvens gab, og han gav mig del i sejren. Det er det samme udtryk, som han bruger. Jeg har stridt den gode strid. Jeg har fuldført løbet. Jeg har bevaret troen. 6 gange i de 3 breve her, Timotheus og Titusbrevene, der bruges det der med at stride troens gode strid. Paulus han nævner det flere gange for Timotheus i bydemåde, at Timotheus, du skal stride troens gode strid. Nu tager Paulus sveden af panden, og så siger han, jeg har stridt den gode strid. Jeg har fuldført løbet. Jeg har bevaret troen. Nu er jeg ved målstregen. Nu venter den åbne himmel. Nu venter det paradis, som jeg indtil nu kun har kendt til i løftes form. Nu skal det virkelig gøres. Han har fået lov til at bruge de sidste 25 år af sit liv til at forkynde evangeliet. Han har været sådan en evangelieløber, som også fik lov at forkynde evangeliet i Rom i forbindelse med sit første fangenskab. Han har været rundt i øst og vest og i store dele af den daværende verden og forkynder budskabet om, at sejren er vundet. Kristus har kæmpet kampen til ende. Han har fuldbragt frelsen, og det betyder, at himlen er åben. Synden, døden og djævlen er overvundet. Jeg blev udfriet af løvens skab, siger han. Så slutter 2. Timotheus brev. Kirkefædrene de fortæller så, at det lykkedes Timotheus at nå til Rom, inden Paulus led martyriet. Men kort efter, der blev han henrettet ved en offentlig henrettelse, hvor han blev dræbt med sværd. Det skete under kejser Nero i år 65, regner man med, samme år som Peter også led af martyriet. Paulus taler om, at mit blod skal snart udgydes. Og der er bare en væsentlig forskel på Paulus' blod og Jesu blod. Paulus har nemlig ofte i sine breve nævnt Jesu blod. Jesu blod, det er en sammentrækning for Jesu lidelse og død. Det er selve forsoningen. Det var det var der offeret blev fuldbragt, og det var der frelsen blev vundet. Jesu blod, det har en stedfortrædende betydning, for det kan rense os fra skylden. Det kan fjerne skylden og gøre os helt rene. Det kan Paulus' blod ikke. Det har ikke den kraft i sig. Men Paulus' blod, det er et takoffer, som Paulus giver. Taknemmelighed over, at han fik lov at fuldføre den opgave, som Kristus kaldede ham til, dengang han blev missionær og apostel. Jesu blod, det er det, der renser fra al synd. Paulus' blod, og når vi andre slider med blod, sved og tårer, det er vor tak for det, som Jesus har gjort en gang for alle. Nu er jeg faktisk snart færdig. Jeg har bare lige et eksempel mere, som jeg vil slutte med. Der udkom for mange 100 år siden en bog om kirkens martyrtid, og hvem der har lidt døden for Jesus skyld i løbet af de første 1500 år af kirkens historie. En periode, så var det den næstmest læste bog, næst efter Bibelen. Så skete der en stor produktion af bøger og sådan noget, så den gled lidt i baggrunden. Jeg har læst den bog en gang, og de fleste af de beretninger, der er fra oldkirken om martyrtiden, det er ofte sådan heroiske beretninger om kristne mennesker, som gik i døden, som bliver spurgt om at afsværge troen, men med frimodighed siger ja til at fastholde troen, og som så lider martyrdøden.
Jeg tror også, der er nogen, der har kæmpet, og det har været med frygt og bæven. Dem hører man ikke så meget om. Men i kirkens historie, der er man altså samlet mange af de der positive beretninger om kirkens martyrtid. Der fortælles om 3 unge ugifte kvinder, som er blevet taget til fange. De har været en del af en kristen menighed, og så bliver de ført til doms- og henrettelsesstedet. Det foregik i et hug, og så bliver de spurgt i fuld offentlighed, om de vil afsværge sig troen på Kristus, fordi så kan de gå deres vej. Det vil de så ikke. De fastholder troen, og så skal de så henrettes med sværd, på samme måde som Paulus blev det. Så gør de 3 kvinder det, som en kvinde ellers aldrig gjorde i Mellemøsten på den tid. De fjerner deres hovedtørklæde, og de løsner deres hår. Og mængden, de hyler op i forargelse, fordi det var uanstændigt at gøre i den kultur. Men menigheden, som også var til stede, de forstod tegnet i det. Der var nemlig en gang i sit liv, at en kvinde måtte udføre den handling. Det var som en del af bryllupsfesten, lige før at brud og brudgom skulle gå ind i brudekammeret som afslutning på ceremonien. Og der løsnede bruden sit hår for at markere, at nu stillede hun sig til rådighed for sin brudgom. Det, som de 3 kvinder gør, det er altså, at de siger til menigheden, nu går vi ind for at møde vores brudgom. Nu er sejren i hus. Det kan godt være, at det i det ydre ligner en forsmædelig henrettelse, men den åndelige virkelighed, det er, at sejren er vundet. Når vi tænker på Paulus, som kort efter det her skal henrettes med sværd, så er det jo på mange måder en vanærende og nedværdigende, ydmygende død, han skal lide. Men den åndelige virkelighed, det er altså, at sejren er vundet. Gud har friet os. Gud har friet mig fra løvens gab. Han har ført mig frelst ind i sit rige. Og det er egentlig det, som er mit budskab i dag, at sejren er vundet. Kristus har vundet, og derfor har vi vundet. Og så gør jeg for anden gang det, at jeg overlader mikrofonen til Mette. Du har en, yes. Så skal vi lige tjekke, om der er lyd på. Er der det? Godt. Ja, det er jo alvorlige sager, det her. Og det er det næste jo egentlig også. Jeg fik lyst til at sige lidt om Jesus 7 korsord. Og der er jo en salme, som er skrevet under inspiration af Jesu korsord, nemlig den, der hedder Gak under Jesu kors og stå, som Thomas Kengo har skrevet. En meget fin salme, en meget lang salme, og vi skal ikke synge den. Men jeg vil faktisk spille en ny fortolkning af den for jer til sidst. Først vil jeg sige lidt om Jesus 7 korsord. Og nu ved jeg ikke, kan I læse det, der står? Ja. De her er jo så samlet fra de 4 evangelier. Og det første ord, det er jo det, Jesus siger, far, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Alle de her 7 korsord, de fortæller os jo noget om, at Jesus var både Gud og menneske.
Her beder Jesus for sine fjender, for dem, der har været hans bødler, dem, der har hånet og spottet ham og spyttet ham i ansigtet og udsat ham for de værste pinsler. Så beder han bare sin far om at tilgive dem, for de ved ikke, hvad de gør. Sikke et sindelag. Det er kun Jesus, der kan have det. Og så er det jo omsorgen for sin mor, for Maria, hvor hun siger til Maria, kvinde, der er din søn. Det er nemlig Johannes, ham som Jesus havde et særligt forhold til. Han bliver beskrevet ofte som den disciple, Jesus elskede. Og måske var han i virkeligheden en meget ung mand, fordi han var den eneste, vi hører om, af mandlige disciple, som var ved Jesu kors. Og måske fordi det ikke var så farligt for ham, fordi han var en meget ung mand. De andre disciple har jo gemt sig og tør ikke være der. Men han får altså til opgave at tage sig af Maria, og han får også en mor, og der står, at disciplen tog hende hjem til sig. Og så er det jo de forunderlige ord til røveren på korset, som hænger der i al sin afmagt, og hvor han jo egentlig bare henvender sig til Jesus med 9 ord. Jesus, husk på mig, når du kommer i dit rige. Og så fik han med det samme løftet om at komme med Jesus i paradis. Og det synes jeg er utroligt trøsterigt, også når vi tænker på dem, måske vi kender, eller som står os nær, og som tilsyneladende ikke har en tro på Jesus. For mig er der et håb om, at de i deres sidste stund, om ikke før, vil bede som røveren, Jesus, tænk på mig. Og så er der de alvorlige ord, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det var jo i virkeligheden citat fra salme 22, som Jesus måske bad i sin helhed på korset, det ved vi ikke. Men det er jo også så menneskeligt at spørge, hvorfor Gud, når vi lider. Og det gør Jesus også. Hvorfor har du forladt mig? Og alligevel vidste Jesus godt, at det måtte Gud jo gøre, for det var jo det, Jesus var kommet for. Og så det med, at jeg tørster, det var jo også i den grad menneskeligt. Og tænk at være så tørstig, og i den grad trænge til noget læskende, koldt vand der i varmen, og så få noget sur eddike, som han skal få vædet munden med. Det var jo så ondt og så nedværdigende. Og så kommer de skønne ord jo, det er fuldbragt. Og det er jo faktisk de bedste ord, der nogensinde er sagt. Og efter det, far, i dine hænder betror jeg min ånd. Jeg har lige et par billeder, inden jeg kommer til sangen. Fordi det er fuldbragt, og der er der nemlig en strofe fra den salme, som hedder Gak under Jesu kors og stå. Der står i vers 14b, nu står mig åben himlens port, for mig har Jesus fyldes gjort. Det er jo nogle fantastiske ord, synes jeg. Og så har jeg lige et ekstra lille billede af et kors, jeg vil vise jer. Det er faktisk et kæmpestort kors, der står på et bjerg i Hongkong. Bjerget hedder Dufengshang, og korset er næsten 12 meter højt, eller omkring 12 meter højt. Og der er en kinesisk indskrift på tværbjælken, og indskriften betyder simpelthen færdigt, som også grundteksten i Nye Testamentet siger. Vi har en mand fra Kina, der kommer i vores menighed, og jeg viste ham for sjov skyld det her billede, og spurgte ham, hvordan læser du det, der står på korset? Så siger han, da han har kigget lidt på det, det lykkedes. Og det synes jeg egentlig var sådan et fint supplement. Det er færdigt, det lykkedes. Jesus gjorde alt det, der skulle til, for at vi kunne få lov at høre Gud til.
Og så er det jo så, at jeg vil, nu skal jeg lige se, jeg er jo vant til at have computeren ved hånden, men ja, du må godt lige vente lidt med at tænde den. Tak for hjælpen. Vores søn Mikkel skrev i 2020 en ny fortolkning af salmen Gak under Jesu kors og stå. Og jeg har så gjort det sådan, at jeg har sat sangen op sammen med nogle billeder, og så vil jeg prøve, om jeg kan finde ud af at skifte i rette tid. Men jeg har altså også lavet nogle kopier, for jeg vidste ikke, om man kunne se alle steder fra. Så hvis I har lyst, der er 50 styk, så I må jo sådan deles lidt, hvis I vil have det. Måske vil I ikke have det, og det er også helt i orden. Men det er jo altså en invitation til at komme hen til Jesu kors og høre, hvad det er, han siger. Kom hen til Jesu kors og hør de sidste ord, han sagde, før han døde frivilligt for os. Mærk trøsten her ved Jesu kors. Så tror jeg godt, du må tænde for sangen, og så håber jeg, at I kan lide den. Altså, det er min langfredagssang, og jeg hører den hver langfredag, så derfor... Kom hen til Jesu kors og hør de sidste ord, han sagde før. Han døde frivilligt for os. Mærk trøsten her ved Jesu kors. Først beder han for de mennesker, som har dømt ham til den værste dom. Han siger, Gud, tilgiv dem, for de aner ikke, hvad de gør. Og Jesus, bed også for mig. Du ved, jeg tit korsfæster dig, når synden sejrer i mit liv. Og Jesus, bed min Gud, tilgiv. Ved korset her står Jesu mor. Tænk, hvor må smerten være stor. Hun ser den søn, hun fødte selv, blive slået nådesløst ihjel. Men Jesus kigger roligt hen imod sin allerbedste ven. Johannes siger han, kvinden der er nu din mor, dit ansvar her. Og Jesus, hvis det sker en dag, jeg bliver forladt og svigtet af de mennesker, som omgiver mig. Send et Guds barn, en hjælp fra dig. To røvere bliver samme dag korsfæstet på hver side af Guds egen søn, den eneste mand, der er retfærdig, skyldfri, ren. Den ene af forbryderne forvent sin dom, han angrer nu. Husk på mig, når han kort at sige, når du kommer til himmeri. Åh, Jesus, hør den bøn, jeg har, at jeg må få det samme svar. I dag, min ven, der skal vi ses i mit perfekte paradis.
Der findes intet lige så grumt som fjerde ord fra Jesu mund. Min Gud, hvorfor har du forladt mig, siger Jesus nu. For vores skyld blev du forladt, og af Guds vrede taget fat. For du ønsker så inderligt at frelse os til evigt liv. Alverdens skyld bærer han Guds lam. Guds vredes ild fortærer ham. Jeg tørster, siger han og får en eddike-drik, en bitter tår. Der tømte du det bærer, som kun du kunne tømme verdens dom. Du giver et andet bærer nu. I nadveren tilgiver du. Siger han, det er fuldbragt, og bedre ord bliver aldrig sagt. Opfyldt er lov og profeti, afskaffet dødens tyranni. Det giver frimodighed og håb, dit inderlige sejrshåb. Åbner himlens port for mig, og Jesus led mig rette vej. Hans sidste ord, hans sidste råb er fyldt af livets store håb. Jeg overgiver min sjæl og ånd til dig, min Gud, din faderhånd. De ord trænger sig ind ud i mit hjerte, sjæl og sind. Gud, lad det blive de sidste ord, som jeg skal sige på denne jord. Gud, lad det blive de sidste ord. Gud, lad det blive de sidste ord, som jeg skal sige på denne jord. Det var den sang, og det er simpelthen min langfredagssang, som jeg skal høre hver langfredag, måske helst flere gange. Den rører mig meget dybt. Så tak. Ups. Ja, mange tak skal I have for det, I begge to havde til os her i dag. Og tak også til jer for det, I havde til os.